Hej. Mit navn er Simon Bjørn, og jeg er en passioneret digital marketeer med mere end 9 års erfaring. Jeg er en ildsjæl, der er dybt passioneret for digital markedsføring, branding og PR. Det kommer til udtryk igennem min kreativitet, fordi jeg elsker at være kreativ og tænke innovativt og prøve at udfordre status quo. Hvordan kan vi optimere forretningsmodellen, måle og track på vores performance? Alt det her synes jeg er sindssygt spændende at arbejde med. I min 9 års erfaring har jeg blandt andet flere års erfaring fra forskellige brancher. Blandt andet har jeg arbejdet 4 år ved Tivoli Friheden, hvor jeg sad med ansvaret for virksomhedens sociale medier og fik opbygget en stærk strategi for sociale medier. På de sociale medier fik jeg opbygget et stærkt community. Et community, som er et fællesskab for alle de gæster, der kom i Tivoli Friheden, hvor de kunne dele deres erfaringer, deres oplevelser og minder med os og med de andre Tivoli-gæster. Jeg havde også fornøjelsen af at stå for Champions League, hvor vi i samarbejde med Heineken viste Champions League-finalen på storskærm i parken. En kæmpe fest, hvor alle var positive og havde det mega sjovt. Men det var ikke alt. Jeg havde nemlig den store fornøjelse af at være et af de hovedansvarlige for Halloween i Tivoli Friheden. Halloween i Tivoli Friheden løber over 9 dage i efterårsferien, hvor parken bliver omdannet til et Halloween-univers med græskar, uhygge, men også med magi. Til Halloween i Tivoli Friheden fik vi blandt andet implementeret aftenåbning, hvor vi virkelig kunne skrue op på uhyggen, så at gæsterne fik den rigtige Halloween-stemning. Senest har jeg siddet som brand- og marketingchef i 2,5 år ved Aarhus Airport. En rejse, jeg har været rigtig glad for at være med på. Aarhus Airport har været i en rivende udvikling, og er det stadigvæk. Jeg sad som ene mand med det overordnede ansvar for virksomhedens branding og markedsføringsstrategi. Hele den visuelle identitet blev ligesom rystet rundt i posen, fordi at vi havde fået en ny flot lufthavn i Aarhus, hvor den visuelle identitet også skal bære præg af det. Derudover så fik jeg også implementeret mere online markedsføring for virksomheden, hvor vi kunne track på de data, vi fik. Det gjorde vi igennem målrettede kampagner for at skabe fokus og synlighed, både på lufthavnens rutenetværk, men også på Aarhus Airport generelt. Når jeg tænker tilbage på Aarhus Airport, er jeg også rigtig glad og taknemmelig, fordi at jeg i 2023 var med til at i samarbejde med alle mine gode kollegaer i lufthavnen og sætte rekord på årsbasis. Både for sommerperioden, hvor vi leverede den bedste sommer i lufthavns historie, men også på hele årsbasis for 2023 satte vi nemlig rekord på passagertal. Jeg havde også fornøjelsen af at være med til at eksekvere, koordinere og planlægge events. Både fra en kreativ udtænkningsdel til faktisk eksekvering af eventsene. Her var der blandt andet ruteåbninger, når der kom en ny rute til lufthavnen, så skulle vi selvfølgelig gøre opmærksom på det og fejre det. Men der var også plads til internationale events, fordi jeg arbejdede nemlig med Roots Europe i Polen, i Łódź, Roots Europe i Bergen i Norge og Roots World i Istanbul i Tyrkiet, hvor vi i samarbejde med Visit Aarhus skulle skabe synlighed og fokus på Aarhus som en destination, men også Aarhus Airport som en potentiel samarbejdspartner. Jeg er meget kreativ og elsker at være kreativ og tænke kreativ. Hvordan kan vi bruge de sociale medier til jeres forretning? Hvordan kan vi optimere jeres digitale forretning? Alt det og meget mere er noget, vi kan snakke om. Alle mine resultater vil jeg hellere end gerne dele med jer, for jeg føler ikke, jeg er helt færdig med at putte mere i bagagen. Så hvis det er din virksomhed eller en virksomhed, du kender, så bed dem endelig om at rette henvendelse til mig, fordi jeg mener helt sikkert, at vi kan komme frem til noget stærkt sammen så.